det handler hverken om krumme agurker eller lakridspiber, når du skal tage stilling til dansk deltagelse i den fælles europæiske patentdomstol. Ja, faktisk handler det slet ikke om EU. Det handler derimod om beskyttelse af gode danske idéer og produkter, og dermed skabelse af gode danske job. Patentsystemet er netop indrettet sådan, at det kan betale sig at investere i forskning og udvikling. For Danmark betyder det, at virksomheder, der benytter patentsystemet, står for 15-20% af beskæftigelsen. Så det handler ikke bare om en enkelt stor virksomhed eller to. Nej, det handler bredt set om flere end 200.000 ansatte i danske virksomheder. Fra ingeniører til kleinsmede og fra salgskontoret til servicepersonal. Med den fælles patentdomstol bliver det lettere for virksomhederne at ansøge om patenter og beskytte danske produkter og dermed danske arbejdspladser. Det kan ske ved én domstol i Danmark, en gang for alle. Så enkelt er det. I dag er virkeligheden helt anderledes. Udvikler en dansk virksomhed eller iværksætter et nyt produkt, som man gerne vil beskytte mod kopiering i hele Europa, skal man i praksis i dag have godkendt patent i hver enkelt land i Europa. Det er både besværligt og dyrt. For der skal tages kontakt til 25 patentkontorer i 25 forskellige lande på et hav af sprog, og så skal der bruges penge på 25 advokatsalærer, 25 patentgebyrer og et hav af oversættelser. Og skulle nogen stjæle ideen, så skal man i retten i 25 lande efter 25 patentlove foran 25 dommere. Et ja til patentdomstolen sikrer derimod danske virksomheder og iværksættere en enkel og hurtig mulighed for at beskytte gode danske idéer og dermed danske job. I praksis betyder det besparelse i millionklassen. Penge, der i stedet kan investeres i nye idéer, og dermed vækst og arbejdspladser. Så stem ja til gode danske idéer. Stem ja til danske arbejdspladser. Stem ja til den fælles europæiske patentdomstol den 25. maj.